Hej, jeg hedder Jakob, Hej, jeg hedder Anders. Goddag, herr Lebæk. og vi vil gerne fortælle om vores geniale plan, som for elgevækst, hvor vi vil overføre elgevækst til træer, som vi kan se på billederne. Hvor vi har alger Plus Lille træ, er lige med, stort træ. uden mennesker. uden mennesker. Hvorfor? Jamen, vi får, når træerne vokser hurtigere, så kan man jo få hurtigere brænde, som er en god ting. Og vi får hurtigere frugter og planter, og hvad vi ellers kan få ud af træet. Og vi får mere fotosyntese, og det er mægtigt. Rigtig godt. Hvordan? Hvordan? Det er nemt, Vi tager P53, som er det gen, der stopper væksten i træet. og så prøver vi en inhibitor ind. Hvilket, som det gør, at vi stopper P53, den ødelægger det gen, så den kan ikke styre væksten eller celledeling længere. Og så vil den bare fortsætte med Ja. at gro. Så vil der få en masse celledeling. Og vores inhibitor, den hedder NSC 66811. Og formlen for den er C23 H20. N2. og O. Men hvordan får vi det ind? Rigtig godt spørgsmål, Jacob. Jo, Vi tak. tager noget plasmid-DNA. Og så klipper vi lige lidt i det med en ekori. Når vi så har fået klippet det op, tager vi vores inhibitor og putter ind. Så klister vi det lige med noget enzym. Og så har vi det færdige produkt. Tada! Ingen forvirret mand mere.